Jeg synes, Korsika er en overset perle i Europa. Der er så mange fantastiske naturoplevelser. Der er bountystrande og nogle af de smukkeste vandreture i verden. Der er bjerge, der er små, charmerende bjerglandsbyer og turister, men ikke på den der super cheesy måde, som det kan blive nogle steder. Det har simpelthen så meget stil og charme, og det hele er sådan lidt underspillet. Og korsikanerne er utrolig gæstfrie og søde, og der er bare sådan en nem, dejlig sommercharme, der er til alle tider. Selv i ydertidspunkterne, før sommeren og efter sommeren, der er virkelig lækkert.